Jeg vil gerne fortælle jer om en episode, der skete for mig for cirka 5-6 år siden. Jeg sad og lyttede på en gudstjeneste i min kirke, og hele gudstjenesten det handlede om dåb. Og samtidig med, så var der også nogen, der blev døbt. Og hele den her gudstjeneste, der sad jeg bare og tænkte, om det her, det var det, jeg ville. Fordi jeg havde ikke givet mit ja til Jesus endnu. Og gudstjenesten kom længere og længere, og jeg sad der og tænkte, ja, det vil jeg godt. Så næste gang, der er dåb, så vil jeg melde mig. Og så slutter de gudstjenesten af med at sige, ja, nu har vi døbt alle de her mennesker, men er der nu nogen, der sidder her blandt jer, der har lyst til at blive døbt, så kan I gøre det. Og så rakte jeg min hånd op, og jeg blev døbt den dag. Jeg oplevede efter det, at det var som om, jeg gik ind i en boble, og Jesus han bare gik ind, tog en forhammer, og simpelthen bare smadrede væk inde i mig. Simpelthen gjorde mig til en helt ny person.